vil jeg gerne sige, at den virksomhedstypen er en virksomhed, der sælger produkter via en webshop. Virksomheden der fungerer som en handelsvirksomhed, hvilket betyder, at den køber varer ind og sælger dem videre til de kunder online. Og salget det foregår udelukkende digitalt, hvilket gør Legeakademiet til en e-handelsvirksomhed. Legeakademiet det er organiseret som et anpartsselskab af det her APS. Det vil sige, at ejerne ikke hæfter sig personligt for virksomhedens gæld, men i stedet er deres risiko begrænset til den kapital, som de har skudt ind i virksomheden. Hvad er Legeakademiets stiftelse? Legeakademiet blev stiftet i 2005 af Jane Vestergaard Olsen og Anne Riemann Jespersen. Det, der kendetegner Legeakademiet, er deres legetøjsforretninger, der specielt sætter fokus på legetøj til børn med særligt behov. Det er nemlig det, de er ret kendt for. De er kendt for at have lavere priser på deres varer, og på det, der er stor efterspørgsel på, hvad de vægter deres særlige produkter højere. Det kan man også høre på deres slogan, og et af deres slogan kunne f.eks. være, her leger børn så klogere. De har ingen fysiske butikker, men derimod kun en webshop og online kataloger. Det vil man normalt ikke tænke kunne være et problem, men hos Legeakademiet skriver de produkttekster til hver enkelt vare. De skriver det mere unikt end mange andre. De bruger produktbeskrivelser til at skrive, hvad man lærer af at bruge det her specielle legetøj. De har 30 ansatte i Hørsholm på deres hovedkontor. Creative Company ejer 100% af Legeakademiet i dag. De købte de sidste 49% i 2025, men Anne og Jane er stadig direktører i Legeakademiet. Legeakademiets vækst hænger altså tæt sammen med øget fokus på børns sikkerhed og kvalitet i legetøjet. For i 2025 vedtog EU strengere regler, der blandt andet forbyder PFAS og hormonforstyrrende stoffer i legetøjet, hvilket gør, at forældrenes krav har været højere til at sikre ansvarlige produkter. Hvor flere legetøjsproducenter og Lego-rivaler har haft svært ved at klare sig i pres og marked, og har skabt rygter for at fastholde opmærksomhed, og har Legeakademiet altså haft en klar strategi fra start af. Virksomheden har fra start prioriteret kvalitet og læring i deres produkter, frem for billige masseprodukter. EU's skærpede regler har derfor styrket Legeakademiets position, fordi at deres sortiment allerede lever op til høje standarder. Legeakademiets vækstrejse viser, hvordan en virksomhed kan skabe vækst ved at tilpasse sig i samfundets krav og opbygge tillid hos forbrugerne. Okay, så jeg vil forklare det marked, som ligesom er det Legeakademiet handler indenfor. Så det primære der, hvor de forhandler, er det, vi kalder B2C-markedet, som også bliver kaldt Business to Consumer-marked. Det betyder ligesom, at det er de enkelte forbrugere, der køber fra webshoppen af, og derfor er det, at virksomheden handler til den enkelte kunde. Men derfor mener vi også, at vi prøver at undersøge det, men vi kan ikke finde noget decideret, men vi vil mene også, at der også kan være tale om B2B, og i hvert fald B2G, som er business to business og business to government. Det er ligesom vi tror på, at Legeakademiet kan være en enorm god hjælp for både daginstitutioner og dagpleje, lidt mere privatagtigt, for at ligesom give legetøj til de børn, der for eksempel har det svært og har brug for særlige behov. Ja. Så det er i hvert fald meget det, vi tænker, de handler indenfor. Men primært er det B2C, altså business to consumer. Yes, jeg vil gerne tale lidt om konkurrenceformer. Legeakademiets konkurrenceformer, det er et monopolisk konkurrence, da der er mange virksomheder, der også sælger sådan lidt af det samme legetøj, men dog er de ikke ens. Legeakademiet de prøver at skille sig ud med branding, markedsføring, og så det her med, at det er større, højere kvalitet end mange andre virksomheder. Mål- og modtagergruppe. Den primære målgruppe er mødre mellem 25 og 45 år, der er ressourcestærke med en høj uddannelse. Denne målgruppe har ofte dårlig samvittighed over, at de arbejder for meget. Sekundær målgruppe er blandt andet bedsteforældre. Det kan vi nemlig se, da ældresagen giver rabat, så det taler mere til de ældre. En sekundær målgruppe kan være institutioner som en børnehave eller SFO. Modtagergruppen er børn, der får legetøjet af deres familie eller bekendte. Okay, så jeg vil ligesom komme ind på marketingmixet. Og marketingmixet er egentlig ligesom, at man får hjælp af de her 4 P'er, og det bruger man ligesom til at tilpasse markedet og så målet, og det er ligesom det, der bliver kaldt marketingmixet. De 4 P'er, det står for på engelsk for product, price, place and promotion. Og det der med, at vi lige komme ind på, hvor man ligesom tager i forhold til Legeakademiet, og hvordan det passer på.
Så det første er produkt, og Legeakademiet er jo kendt for at sælge legetøj, men de er specielt også kendt for at sælge legetøj med særlige behov, altså til børn med særlige behov. For eksempel har man lidt dårlig motorik, eller har man nogle andre særlige behov, så er der noget legetøj, der passer præcis til en og kan hjælpe en med præcis de udfordringer, man nu skal stå med. Prisen er så til gengæld også lige lidt dyrere end mange andre, da det ligesom er, at de ikke bare kun sælger det normale, som mange andre legetøjsbutikker gør. De har det lidt det budskab med, at de vil have lavere pris på varer med stor efterspørgsel. Det vil sige, at de varer, der alle gerne vil have fat i, og de populære varer, det sætter de ofte prisen lidt ned på, fordi de vælger at prioritere og sætte prisen højere op på de varer, som er lidt mere særlige, og der er ikke lige så mange andre legetøjsbutikker, der har. Ja. Udover det, så deres distribution, det er, at de kun har en webshop, de har ikke nogen fysiske butikker. Men udover det, så har de også en leverandør, som leverer direkte til kunden. Ja, så der foregår ligesom ikke rigtigt, man kan ikke komme i en fysisk butik, man kan se det på nettet, hvor der så også står en lille beskrivelse i forhold til mange andre, så står der, altså mange andre legetøjsbutikker, så står der for eksempel, hvad det her legetøj gør af gode ting, og hvad det kan hjælpe med, og hvad det kan, hvis man har udfordringer med det og sådan noget. Ja. Så er der promotion, og de gør egentlig en del for at reklamere for sig selv, synes jeg. De har nogle online-kataloger, som man kan gå ind og kigge i til hver tid. Udover det, så laver de det, der kaldes direct email, som ligesom er, at de har sådan en test på deres hjemmeside, at man kan finde ud af, nogle forskellige ting, og før man kan deltage i den her test, så skal man give sin e-mail og give lov til, at man får nyhedsbreve. Det gør det også, hvis man vil have en taske med og sådan noget, så skal man give sin e-mail, før man kan få, og så skal man sige ja til at få nyhedsbrevene. Og det var en rigtig god måde at sådan reklamere for, fordi så får de nyhedsbrevene ind og viser det. Udover det, så er der også mange influencer, der poster billeder og videoer og sådan noget, som jo også gør en enormt god reklame for Legeakademiet. Købstyper. Legeakademiets produkter kan primært betegnes som et overvejelseskøb, når forældrene køber legetøj. Tænker de grundigt over købet, fordi legetøjet ikke kun er til leg, men også skal støtte barnets udvikling. Forældrene overvejer blandt andet barnets alder, behov og om legetøjet passer til familiens værdier, om det larmer osv. Hos kunder, der tidligere har handlet hos Legeakademiet, kan købene udvikle sig til et rutinekøb, da de har prøvet varerne, så de stoler på virksomhedens produkter, og derfor ikke behøver at overveje køber de så meget. Købsadfærd. Kundernes købsadfærd hos Legeakademiet kan beskrives som komplekse købsadfærd. Det skyldes, at der er stor involvering i købet, og at der er mange forskelle mellem produkterne. Kunderne bruger side og søge information, læse produktbeskrivelse og forstå, hvad barnet lærer af legetøjet. Legeakademiets tydelige værdier og holdninger skaber desuden mærkeloyalitet, da mange kunder vender tilbage og handler igen, når de først har haft en god oplevelse. Deltager i købsbeslutningen. Der er ofte flere personer involveret i købsbeslutningen. For eksempel personen, der forslager det. Det kan typisk være pædagoger, lærere eller terapeuter, som gør opmærksom på barnets behov. Og så er der en beslutningstager, som er forældrene, som beslutter, om legetøjet skal købes. Og så betaler, det er jo den person, der betaler, det er forældrene eller bedsteforældrene. Brugeren, det er barnet, som bruger legetøjet, ofte med hjælp fra en voksen af. Dette viser, at købslæringslegetøj er en gennemtænkt proces, hvor flere personer har indflydelse på beslutningen. Nu kommer vi med en analyse. Vi er nu nået til brancheanalysen, og vi tager udgangspunkt i nichen. Konkurrencen mellem de eksisterende virksomheder. Nichen af legetøjsbranchen er præget af konkurrence mellem Lirum Larumleg og Legeakademiet, som kæmper for en anden del i markedet. Og lige nu har Legeakademiet altså 50% af markedet, det vil sige, at det er dem, der er markedsførende, og Lirum Larumleg, de er markedsudfordrere. Og truslen fra nye indtrængere af middeldag U's nye lovgivning om
Hormonforstyrrende stoffer og PFAS i legetøjet har øget adgangsbarrieren markant. Det kræver nu større investeringer at leve op til sikkerheds- og dokumentationskravene, men samtidig har du ikke brug for fabrikker osv. Hvis du kan finde en god leverandør, er det ikke så vanskeligt at starte virksomheden op, da du ikke har brug for så meget til at starte virksomheden. Leverandørernes forhandlingsstyrke er middel til høj. Producenter er afhængige af leverandører kan levere de sikre og EU-godkendte varer, som ikke indeholder de her kemiske stoffer som hormonforstyrrende og PFAS. De nye EU-krav gør, at det ikke er ligesom mange leverandører, der er egnet til at levere de her varer, hvilket øger deres magt, altså dem, der allerede har de her godkendelser. Kundernes forhandlingsstyrke er høj. Forældre og forbrugere stiller større og større krav til sikkerhed og sundhed og kvalitet. Samtidig kan forbrugerne nemt sammenligne produkter og farvelæg mærker, der lever op til forventningskravene. Men der har Legeakademiet altså allerede en stor fordel, da sundhed og kvalitet er noget, de har en meget stærk holdning til. De substituerende produkter. Konkurrencen for substituerende produkter er middel til høj. For produkter som digitale spil og underholdning er stor trussel for det generelt traditionelle legetøj. Men EU kræver nu også, at børnene får en vurdering af deres mentale helbred i digitale og AI-baseret legetøj, hvilket påvirker branchens udvikling. Så der har Legeakademiet altså en fordel for det. Og her kan vi så se, hvordan det er placeret på et skema. Og som vi kan se her, det er altså 618.266 børn mellem 0 til 9 år, som altså er en del af modtagergruppen, den største del af modtagergruppen, og så har vi altså, kan vi sige, vi har noget med op omkring de 800.000 gange 2, altså både på 20 til 29 og 30 til 39 har vi næsten 800.000. Og det er jo så de kvinder af de 800.000, der er målgruppen, altså sælgergruppen, som vi gerne vil have, skal købe de her produkter, eller som Legeakademiet gerne vil have, skal købe de her produkter, som de sælger. Men det er altså til deres børn, som er 0 til 10 år, de gik efter, men det er jo så 0 til 9 år. Så nu vil jeg forklare konkurrencetrækmodellen, hvor den er den der snævre konkurrence til venstre side, og den brede konkurrence over højre side. Og i den snævre helt midterste, der er ligesom de der forskellige mærker inden for samme produktvariant, og der er det ligger Legeakademiet, som vi snakker om. Men udover det, så ligger lige Larmleje, fordi Legeakademiet fokuserer meget på legetøj, der styrker og hjælper med udfordringer, og gør, som man udvikler sig, hvor Lium Larmleje de fokuserer på lærerig, kreativ og bæredygtig legetøj, som er lidt inden for samme varianter-agtigt. I den næste kategori, som er forskellige produktvarianter, der er der mere generelt bare legetøjskøb eller legetøjsbutikker, som BR, Rhodes og sådan nogle, som bare generelt sælger legetøj. Så har vi det lidt bredere en, som ligesom er konkurrencen om måden at dække et bestemt behov på, hvor det kan ligesom være Elgiganten, oplevelse, streaming og computerspil. Det er ligesom andre måder, der tager en sådan, ligesom legetøj kan tage en sådan koncentrationagtig fokus. Og så kan det være andre, som oplevelser kan tage ens fokus og sådan noget. Så er vi helt ude den bredeste konkurrence, som ligesom er bare kampen om forbrugernes rådighedsbeløb. Det er bare om, hvad bruger kampen om penge, at bruge forbrugernes penge. Og det kan være alt fra rejser, biler, tøj, mad, sko og elektronik. Så ja, det var vores konkurrencetræksmodel. Så er vi kommet frem til en konklusion. Legeakademiet er en dansk nichevirksomhed, der sælger til tegnhandel. De har skabt en populær og anderledes virksomhed ved at fokusere på læring og kvalitet og børn med særlige behov. Samtidig giver de personlig rådgivning, så alle kunder får en lige god service. Alt i alt har det gjort dem til markedsleder i deres niche med 50% af markedet, hvilket viser, at deres måde at arbejde på virker rigtig godt for dem. Yes, vores kilder, det er Legeakademiet. Foredrag med Janne Vestergaard Olsen og Anna Rimer Jeppesen, som der jo er ejerne. Og
Og så har vi DST, hvilket dog er Danmarks Statistik.